Er der ikke nogen, der siger værsgo, eller? Værsgo. Ja, tak. Ja, så må jeg hellere. Ja, den her. Sådan. Hej, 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 og velkommen til Nynnes brevkasse. Ja, det er mig, der er Nynne. Og jeg har jo den her dejlige... Ja, dejlige... chance, eller opgave, om man vil... Og svare på spørgsmål fra alle jer kære seere, som har noget på hjerte. Og hvis I nu godt kunne tænke jer at få et lille godt råd med på vejen, eller eventuelt en iskold spand vand i hovedet, så er jeg den helt rette at spørge. Ja, og jeg har jo fået alle jeres dejlige breve ind og samlet dem. Inde på min dims her, som jeg kan læse. Så ja, jeg tænker bare, at vi går i gang. Ja, hvordan er det nu, det her det virker? Ach, der er noget, der fungerer i det her firma. Nej, nå, jeg prøver. Sådan. Kære Nynne, står der i det første brev. I går så jeg en dame gå over for rødt. Jeg har tænkt meget over det lige siden. Hvad tænker du? Venlig hilsen fodgængeren. Ja. Nå, ja, fodgænger. Nu skal du høre. Det skal du bare blande dig helt udenom. Ikke? Jeg tror, at alle voksne mennesker, i hvert fald voksne mennesker, de har lært, at de skal kigge sig. Først til venstre, så til højre, og så til venstre igen, inden de går over gaden. Okay? Og så nogle gange, så er der rødt. Men hvis der ikke kommer nogen biler, så giver det jo ikke mening bare at stå der og glo i 5 minutter. Så ja, pas du bare din egen butik, og så... Og så skal det nok gå, ikke? Og så, hvis du vil, så bliver du bare stående. Og venter, vent for Guds skyld alt det, du vil foran de røde lys. Det er bare helt i orden. Gå hurtigt videre. Her står der. Kære Nynne, jeg har glemt, hvor jeg har lagt mine briller, og nu kan jeg ikke finde dem, fordi jeg ikke kan se. Hjælp, hvad gør jeg? KH blind. Ja, det problem, det er et stort problem, og nu skal jeg lige for en god ordens skyld her lige tænke, er du blind? Fordi hvis du er blind, så kan du jo slet ikke se noget, hvorfor har du så brug for briller? Nå, men i hvert fald kan du ikke finde dine briller, og derfor så kan du ikke se, hvor dine briller er. Det kan være, at du skal ringe til en ven. Og få din ven, som har gode øjne, eller godt kan finde sine briller, til at komme og hjælpe dig med at lede. Og så vil jeg anbefale, at du har et fast sted, hvor du lægger dine briller, så du altid ved, hvor de er, når du tager dem af. Eventuelt kan man også få en snor til brillerne, så de kan hænge her rundt om halsen, og så bare lige tage på og af. Det vil også være smart. Det er et problem, når man ikke kan se noget. Det kan jeg godt se. Men det er simpelthen også noget organisation, der skal til her, tænker jeg. Lige lidt mere. Bare lidt mere organisation. En brillesnor, det er nok min største anbefaling herfra. Ja, vi går videre. Kære Nynne, står der i det næste brev. Ja. Jeg synes, det er for dårligt, at det regner så meget i Danmark. Det var bare det. Stop det. H. Storm. Ja, nu er det her jo en brevkasse, hvor man kan skrive ind med spørgsmål. Og H. Storm, han skriver her, han eller hun, ja, det ved jeg jo sådan set ikke, at det er en kommentar. Det vil jeg faktisk sige. Det har intet som helst med et spørgsmål at gøre, H. Storm. Så ja, du er selvfølgelig velkommen til at skrive ind igen,
Hvis nu det er, du har et spørgsmål. Kære Nynne, står der her i din næste brev. Ja, vi går fint videre. Jeg er en lille glad sangfugl. Jeg synger fra jeg står op til jeg går i seng. Og nyder lyden af min egen stemme. Men nu har min underbo klaget 3 gange. Og det kan jeg simpelthen ikke forstå. Kan du forstå det? KH sanglærken. Ja, det ved Gud, jeg kan. Det, ja, det må jeg sige. Det er jo ikke altid rart at vågne med andres skrig og skrål. Ej, altså, jeg må ærligt indrømme, at jeg bliver lidt paf lige nu. Sanglærke. Det er sådan, at jeg nærmest... Ja, jeg ved nærmest ikke, hvad jeg skal sige, fordi det er jo... Det er jo altså ikke rart, hvis nogen synger skingrende. Altså, jeg griner lidt nu, fordi det er der nogen, der gør, og det ved jeg jo ikke, om du gør. Det ved jeg jo ikke, sanglærke. Men jeg kunne forestille mig, at din underbo klager af en grund. Kunne du ikke også det? Man har jo kun en vis tolerance. Det er ikke altid rart at være i rum eller i sit eget hjem. Og konstant skulle høre på sin nabo synge, eller hvad det er, du gør. Ja, altså, det. Nej, men det må jeg ærlig indrømme. Jeg tænker, at du skal have det hørt af nogen andre, som kan fortælle dig, om du faktisk i virkeligheden synger. Ja, for nogen, de tror, de synger, men det gør de i virkeligheden ikke. Men så er det sådan noget, skrål, der kommer ud, og ja, det er, det kan være en traumatisk oplevelse. Jeg vil bare sige det, som det er. Det kan det. Så du er selvfølgelig velkommen til at skrive ind igen, sanglærke, hvis ikke det her problem, det ændrer sig. Fordi jeg vil sige, at mit råd til dig er at få det tjekket. Kan du i virkeligheden synge, eller er det bare skrål? Det er en værdifuld lektie lige at få, og som eventuelt lydisolerer din lejlighed. Ja, vi går pænt videre her. Nå, ja, kære Nynne, står der. Jeg er meget forelsket i mit pizzabud. Hvordan finder jeg ud af, om det er gengældt? Hilsen den forelskede. Ja, den må være det. Forelsket i et pizzabud, det var da man kan da, ja. Jo, men forelskelse rammer jo, som det gør, og det kan man ikke altid styre, og det kan man da næsten fornemme, at du ikke har nogen kontrol over der. Jeg kan også godt lide pizza, så måske... Ja, altså der er 2 muligheder. Måske er der flere, men jeg kan lige komme i tanke om 2. En, den første mulighed, det er bare at give op. Det er lige meget. Han er pizzabud for Silvan. Ja. Og nummer 2 er næste gang, at han ringer på, og du skal have en pizza, så inviterer ham med ind. Vær sikker på, at du er den sidste, han kommer til. Og så inviterer ham med ind og spiser pizza og fortæller ham, jeg er forelsket i dig. Og så se, hvad der sker. Det er altid godt med ligefremhed og ærlighed. Og det kan godt være svært. Men så må man mande op. Eller kvinde op. Ja. Og tage tyren ved hornene, som man siger. Og det kan godt være svært. Den er ret stor, sådan en tyr. Ja.
Men i hvert fald, så er det en ting at være forelsket, og det er okay. Men enten skal du komme over det, eller så skal du gøre noget ved det. Altså, der er de to muligheder, fordi man kan ikke bare gå og synes, at gå og være forelsket, uden at der sker noget ved det. Det er træls. Ja. Så dejligt. Og spørgsmål. Og svar på spørgsmål fra jer. Ja, det gør mig glad helt ned i maven. Vi går videre til næste her. Kære Nyne. Vi er en regering, som desværre er ret upopulær. Ja, det tør jeg sige, som at det fisk i går, der lever. Nå. Ja. Hvordan får man folk til at kunne lide en? Venlig hilsen, de folkevalgte. To sekunder, folkevalgte. Jeg skal lige trække vejret lidt her. Altså, gør dog, som I har lovet. Man kan ikke bare sige et, og så gøre noget andet, vel? Der er jo en grund til, at mennesker vælger, som de vælger, fordi man har nogle sager, som man tror på. Og når I så bliver valgt af folket, så er det ligesom om, at det er lige meget, hvad I har lovet. Ja, det hedder kompromis. Ja. Så kunne det godt være, at I skulle blive lidt bedre til at stå op for jeres principper, i stedet for at gå på kompromis hele tiden. Nej, det er vigtigt, at man gør det, man siger. Fordi det er ikke det, du siger, der tæller. Det er det, du gør. Og vi betaler en masse penge, for at I kan tage nogle beslutninger på vores vegne. Og når så de beslutninger, de ligesom ikke fører til det, som vi har valgt, så bliver det ikke så rart. Og det er store sager. Meget store sager. Og jeg er faktisk glad for det her spørgsmål. Det synes jeg er et stort spørgsmål. Og det er en stor tillid, at Nynne, som er mig, får lov til at svare på det spørgsmål. Det er en fryd. For folkevalgte, I må simpelthen gøre det, som I siger, I vil gøre. Og det er ikke for sjov. Vi mener det. Alle os. Ja. Ja, det. Ja, og det er jo ikke personligt. Det må jeg lige sige her til sidst. Det er jo ikke personligt. Ja, folkevalgte. Det er jo professionelt. Det er jo, at vi ikke kan lide det, I gør på arbejdet. For når I kommer hjem, så er I jo helt almindelige mennesker. Og vi kan jo egentlig godt lide helt almindelige mennesker. De fleste kan det i hvert fald. Men helt almindelige mennesker kan jo ikke gøre for det. Og de går også på toilettet hver morgen. Og drikker dårlig kaffe. Og alle kan have en dårlig dag, og det er i orden. Men når det så er sagt, så har man jo faktisk et stort ansvar, når man er med til at bestemme ting på hele landets vegne. Ja, så er det sagt. Så tror jeg, vi går videre. Ja, kære Nynne. Har du en god opskrift på risengrød? VH Husnissen. Venlig hilsen, Husnissen. Vand og mælk, kog, rør en time. Sådan. Jo, smør, kanel. Sukker. Smør, kanel, sukker. Jeg kan ikke fordrage risengrød. Jeg kan fordrage jul. Kære Nynne, hvordan får man en ven? Kærlig hilsen, den ensomme. Ja. Du starter med ikke at være så trist hele tiden. Det er dybt deprimerende at hænge ud med mennesker, som er triste hele tiden. Det får lidt tage et strutskørt på og komme ud. Og ja, måske er det også en god idé at lytte. Nogle mennesker kan ikke finde ud af at lytte.
Men det er faktisk et værdifuldt... hvad hedder det? En værdifuld evne. En egenskab. Noget, man kan. At lytte. Nogle mennesker kender I de mennesker. Der er nogle mennesker, som når man snakker med dem, så lytter man til, hvad de siger, men når man så selv siger noget, så er det ligesom om, de kun hører deres egne svar inde i hovedet, som i, så skal jeg også sige det, og så skal jeg også sige det, og så glemmer de faktisk at høre og lytte til, hvad man siger. Og det er træls. Så hvis du er sådan en, ensom, hvis du er sådan en, så lad være med det. Lyt til, hvad andre mennesker siger. Og så er det en god idé at gøre det, du godt kan lide. Og så finde nogen andre, som også godt kan lide at gøre det. Hvis du gør det, du godt kan lide, så er du sikker på, at der også er nogen andre, der godt kan lide det. Og så kan I nok finde hinanden. Ja, kan gå til salsa eller være med i en madklub. Ja, hvad ved jeg? Der er mange muligheder. Det bliver simpelthen fint, det her med den her lille gren her. Det kan jeg godt lide. Ja. Så det var det til den ensomme. Hvad kan man ellers? Ja, så kan du jo se, om det virker. Så skriv til mig, om det virker, ikke? Ja, tak. Vi går videre til næste. Ja, her står der. Kære Nynne, hvordan finder man en hobby? Jeg har let og let, men ikke fundet nogen. Hilsen Momo. Det virker lidt som om, at Momo ikke ved, hvad en hobby er. Hej Momo. Nu skal jeg forklare dig, hvad en hobby er. En hobby er noget, man rigtig godt kan lide at lave. Og at man rigtig godt kan lide at lave det, så laver man det så meget, at man bliver rigtig god til det. Ja? En hobby kan være at male, eller at lave perleplader. Eller det kan være at ride på heste, eller det kan være at stå på ski. Eller det kan være, ja, du fanger nok pointen, det kan være hvad som helst. Ikke? Hvad som helst. Hvad kan du godt lide at lave? Det er det, du skal finde. Og så skal du lave det. Og det er sådan set bare sådan der. Ja, godt. Kom videre, tak. Kære søde Nynne, står der her, ja. Lang historiekort. Jeg synes, du er dejlig. Jeg ved simpelthen ikke, om det er passende, at man læser på fjernsyn her, ja. Har du lyst til at mødes og drikke en kop kaffe, eller måske bare en cola? Jeg kan kontaktes på telefonnummer. Nej. Gud, en hjerte, en fan. Hej fan, jeg ved simpelthen ikke lige, hvad jeg skal sige til det. Det er meget flatterende. Ikke mens jeg sidder og laver Nynnes brevkasse. Det er meget dårlig timing. Ja, jeg tror, vi går videre. Du kan skrive til min e-mail. Kære Nynne. Det næste her. Ja, jeg råber. Folk omkring mig synes, det er træls. Hvad synes du? Ja, Gud. KH. Kærlig hilsen. H.H. Støjberg. Støjberg. Og du råber. Lad da være med det. Det er da yderst ubehageligt. Det er det, jeg synes. Lige ind i ørerne. Det gør ondt og alt muligt. Vil du godt være sød? Bare stop. Støjberg. Altså.
Du har et meget passende navn, Støjberg. Men det er simpelthen ikke i orden at gå og råbe hele tiden. Du må prøve at lære at tale lavere. Ikke? Lille stemme. Lille, lille stemme. Tal med små. Vi er jo ikke i en børnehave. Helt ærligt. At gå og råbe hele tiden. Det er da ubehageligt. Ja, nå, vi går videre. Hej du der. Så dit program. Giver det 3 stjerner ud af 5. Det er over middel. Hilsen, en troløs seer. 3 ud af 5? Nå. Ej, det er da næsten lidt for dårligt, synes jeg. Hva? Du kan da godt lide. Det kunne da godt være bedre. Nej, jeg synes, du skal se det her program, og så synes jeg, du skal give det 4 stjerner i hvert fald. Det har i hvert fald 4 stjerner værd. Og det synes jeg, fordi det er mig, der laver det. Ja, jeg vil faktisk give det 6 stjerner. Og det er helt uden at tøve. Vi går videre, ja. Kære Nynne, må man give hjemmelavede gaver til en, som normalt ikke bryder sig om ting, der er hjemmelavet? KH Vipse. Nej, det må man ikke. Hvis nogen har sagt, ellers tak til hjemmelavede strømper. Eller klude med kartoffeltryk. Eller en æske med kastanjedyr. Altså. Så nej tak. Hvad skal jeg bruge det til? Jeg bryder mig ikke om hjemmelavede ting. Det gør jeg ikke. Og jeg vil ikke have dem. Vi har snakket om det her, og det forstår ikke, at jeg går videre. Ja, her, så kommer næste. Kære Nynne, jeg har en overbo, som ofte kommer ned og ringer på og spørger, om han kan låne en kop sukker. Jeg plejer at sige ja, men næste gang siger jeg nej, for jeg har ikke mere sukker. Synes du, jeg skal komme ham i forkøbet og spørge, om jeg kan låne en kop sukker af ham, eller skal jeg bare holde fast i mit nej? Hilsen under bogen. Det var sørme et godt spørgsmål. Jeg vil sige, at det smarteste, du kan gøre her, under bog, er selvfølgelig at gå op og spørge efter en kop sukker. Og eventuelt 5 æg. Og 1 kilo mel. Altså, det er jo simpelthen. Man skal jo købe sin egen ting. Og man må gerne låne af sine naboer, hvis man ikke lige har nået det, eller hvis man har glemt noget på sin seddel. Men hele tiden. Nu går du derop. Eller i dag, eller senere, når du skal det. Og så skal du have en hel bakke æg, og du skal have 1 kilo sukker, og du skal bruge 5 kilo mel, og alt det andet, du skal bruge, hakkebøffer, ja, pomfritter, og også kulør til sovsen. Altså, der må være en grænse. Og så må det være hans tur. Det går begge veje. Man kan ikke bare nasse. Vel? Det er for meget. Ja, det er så mennesker, helt ærligt. Jeg er ved at vende mig til den her kaffe. Men også kun næsten. Ja. Ja, det kan du også spørge om. Kaffe. Du skal have masser af kaffe og 1 liter mælk. Du får gæster. 12 gæster. Ja, til middag. Og kage. Og han er ikke inviteret. Var det svar nok? Ja, det håber jeg for dig under bo. Det kan jo ikke. Jeg kan jo ikke blive ved. Nå, vi går videre. En sidste her. Kære Nynne, jeg er faret vild i en telefonboks. Hvem synes du, jeg skal ringe til? Hilsen mig. Altså, det er meget længe siden, jeg har set en telefonboks. De fandtes, dengang jeg var lille. Og de er jo cirka lige så store som den her reol. Lige så store som den her reol. På den ene leder og også på den anden leder. Så var der en telefon derinde med en ledning, og så kunne man ringe til nogen, hvis man puttede mønter ind i den. Men nu har jo alle jo sådan nogle lommetelefoner.
Men der må være noget galt. Jeg synes, du skal ringe til psykiatrien. Der må være noget galt, siden at du kan fare vild i en telefonboks. For der er jo ikke nogen steder at gå hen. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Det er ligesom ind, og så er telefonen der, og så kan du dreje rundt og gå ud igen. Det var dog det mærkeligste. Man til. Ja, eller du kan også ringe til din læge. Det kan være, at de kan sende nogen til at hente dig en blå vogn eller et eller andet. Ja, jeg går videre. Vi kan godt lige nå en til, tror jeg. Der er måske flere her. Kære Nynne, kvadratroden af 7 er 2,645751311106. Og det holder mig søvnløs. Hvad gør jeg? Hilsen Erik. Hvorfor dog det, Erik? Det er absolut ingen grund til ikke at sove over, at kvadratroden af 7 er 2,645751311106. Det er jo matematik. Det er jo sit eget sprog. Det har jo en mening. Det kan være, at du skal begynde at dyrke lidt mere geometri. Mønstre. Matematik findes også i blomster. Hvis du for eksempel det. Det kunne være, at du skulle begynde at dyrke det lidt. Ja. Geometri i stedet for kvadratrod. Det kan være, at du får lidt mere sammenhæng i livet, så du kan sove bedre om natten, ja. Kære Nynne, har du en god opskrift på stanglakris, så send den venligst som B-post til følgende adresse. PB Jukumsen, Hjortmestergade 7, anden til venstre, 2840 Holte. Det har jeg ikke. Jukumsen. Slå den op på nettet. Her kommer den sidste. Kære Nynne, det er Vibe. Hvis min mor ringer, vil du så minde hende om, at jeg ikke kommer på arbejde i dag? Hun ved det godt, for jeg har sagt det, men hun har måske glemt det, og så kan hun godt blive lidt bekymret, og det er jo ikke så godt. Faktisk lidt bekymrende, så hvis du lige er sød at sige til hende, at jeg kommer igen i morgen, og jeg kigger også forbi i aften, hvis jeg når bus nummer 8 efter silkemaling. Men hvis jeg ikke når den, så... Nej, vi er simpelthen i det, og det synes jeg ikke, jeg har brug for at svare på her i fjernsynet. Vibe. Nej, altså, nok. Nok må være nok. Man til mærkelighed, man skal deale med her. Nå, ja, jeg tror også, at tiden er ved at løbe fra os her. Vi når nok ikke flere spørgsmål i dag, men det har været rigtig dejligt at svare på alle jeres gode spørgsmål, alle jeres seere, ja. Og jeg har fået lavet lidt videre på min perleplade her. Det er jo så dejligt, din Nynnes brevkasse. Men ja, skriv til mig på Facebook eller YouTube på Burt, og så... Ja, så ses vi. Hej hej. Men det gør de i virkeligheden ikke. Hvordan er det nu, det her, det virker? Jeg må ærligt indrømme, at jeg bliver lidt paf.